Peter Gade og Eske Ebbesen, I kom herop til mig. Det var så Kulturministeriets idrætspris, Peter Gade og jeg, vi fik sammen, og det er jeg jo virkelig stolt af, og både at kunne dele den sammen med Peter Gade, som jeg jo har dyrket idræt sideløbende med i knap 20 år, vil jeg nærmest sige. Og vi stopper jo så her samtidig, og det er jo med stor ære til os begge to. For mig er det her jo stort og bliver anerkendt ikke kun for de her enkelte præstationer, men i høj grad hele karriereforløbet og som del af kulturen. Ikke kun som idrætspræstationer, men i høj grad som del af kulturen. Det siger jeg mange tak for. Jo, til nogen, der i hvert fald ikke har fået det for svært. Som tværtimod tager kampen om kultur at præstere mere, end man kan forvente af nogen som helst. Det afslører sådan set ikke noget, for det gælder for alle 13 kandidater til prisen, at de alle har præsteret. De har ikke lavet være, men har gjort det ekstra, der skal til. Og de har på hver deres måde haft en særlig stor betydning for dansk idræt. Derfor vil jeg gerne afsløre, at jeg har valgt at give prisen til nogen, der også har ydet noget særligt for Danmark som helhed gennem idrætten. Nogen, som både har været nogle fornemme ambassadører for vores land og for vores idræt, og for deres idræt. Ja, I hører rigtigt. For deres idræt. For jeg har nemlig valgt, at prisen i år skal deles mellem to af de nominerede. 2012 har været et eliteidrætsår med store eliteidrætsbegivenheder. Og jeg har valgt, at idrætsprisen skal gå til nogle, der ligger i den absolutte verdenselite gennem lang tid. Jeg er faktisk i toppen af den absolutte verdenselite. Der er tale om to enestående karrierer, der desværre stopper efter mange års idrætsliv i toppen af den danske og internationale eliteidræt. For det er ikke alle, der ligger blandt verdens bedste i badminton i 15 år. Og det er heller ikke alle, der har stillet op til hele fem olympiske lege i roning og vundet medalje i badminton. Peter Gade og Eske Ebbesen, I kom herop til mig.